hjemmelavet barbecue nødder på ingen tid. Jeg starter med at piske æggehviderne let skummende. Så hælder jeg nødderne ned i. Det vigtigste er, at de ikke er saltet eller har krydderi på sig i forvejen. Så kan du egentlig vælge, hvilket som helst du godt kan lide. Jeg tilsætter paprika, hvidløgspulver og brun farin og en smule salt og peber. Så skal det bare røres rundt. Jeg fordeler nødderne i et jævnt lag på et stykke bagepapir. Det er vigtigt, at du lige fordeler det jævnt, så de bliver sprøde. Så skal de bare i ovnen, indtil de er gyldne. Så er nødderne klar til lige en prøvesmagning. Perfekt til en fredag aften, eller når du får gæster. Eller når som helst.